er vi fine med. Yeah. Og jeg er Sofias veninde. Ja. Hvis nogen skulle være tvivl. Det var de alle sammen. Det kan mærke. Og vi skal lave en video med heste. Ja. Ja. Så det her bliver bare en ren hestevideo i dag. Ja. Vi har tænkt os at skifte til ridebukser. Eller ridetøj i det hele taget. Bum. Så fik vi hoppet ind og ridetøj. Du var mig i det. Nu fik vi hoppet noget røde tøj i hvert fald. Ja. Og det var dejligt. Det er meget rart at have på. Og så har jeg tænkt mig at tage sådan en her lille kæmpe strik ud over. Eller ikke en strik, sådan en uldtrøje. Fordi den er vildt dejlig at have på. Det kommer jeg nok til det sidst, fordi altså, jeg har ikke helt nogen ved. Så ja. Nu har vi tænkt os at vende tilbage, når vi kommer ned i køkkenet. Fordi vi skal lave noget sjovt. Ja. Til Stjerne, så hun bare lige tænker på noget andet. Yes. Ja. Så kom vi herned. Ja. Vi har fundet en kniv. Gulerødder og en banan. Man må ikke lege med en kniv. En skål. Og en skål. Spækbrød. Ja, vi skal nok starte med at skære nogle gulerødder ud, tænker jeg. Yay. Vi har også fundet en kniv. Hent det lige. Jeg vil have den her. Okay, så fandt vi to knive. Yeah. Den åbner godt nok her, men altså... Wow. Det er super. Vi skal have nogle gulerødder. Vil du have den? Ja. Så har jeg den her. Og vi gider ikke skrælle den. Det skal være sådan noget sådan her. Ja. Ellers skal du bare lade dem... Tager vi sådan en her støj til gulerødder? Ja. Vi kan lige vende tilbage, når vi har skåret dem. Ja, lad os gøre det. Så. Så. Fik vi lige skåret nogle gulerødder? Ja, til Stjerne, og nu skal vi lige skære lidt altså, til... Gulerødder. Og nu skal vi skære lidt til Simi, fordi... Skære vi lige ja, til Simi, hey. Fordi det er sødt. Hej. Så, her er den. Så skræller jeg lige vores banan. Ja, det skal Stjerne have, fordi hun elsker bananer. Ding, ding, ding. Det her er til Simi. Jeg finder lige en lille skål til Simi. Ja. Hun får sådan en her skål. Jeg elsker bananer. Og det gør Stjerne virkelig også. Så har hun fået lidt gulerødder her. Nå, vi har lige tænkt os at rydde det her op, og så smutter vi ud i stallen. Så når vi tænder igen, så er vi ude i stallen. Så ja. Det er godt. Videre til Stjerne. Så, nu skal vi bare lige gøre det helt sammen med Stjerne. Super. Okay. Vi har nogle masser af gulerødder lige her, vi skal have op i. Super. Okay, det regner lige nu udenfor. Så jeg lukker lige. Super. Undskyld, hvis I ikke kan høre mig. Så skal vi have lidt meadowgrass i. Bare lige lidt. Sådan der. Og så lukker jeg også lige her, fordi ellers så kan man vildt meget. Okay, jeg skal også ind. Sådan der. Så nogenlunde. Så gør det. Man slet ikke mærke på hende. Nej, overhovedet ikke. No. Gulle. Værsgo. Værsgo, ansigt. Nej, gå væk. Stjerne. Ikke spise endnu. Ser rigtig lækkert ud, hva'? Mmm. Så, værsgo. Der er masser af mad. Her kan du æde. Se, det kunne hun godt lide. Der er gulerødder. Mmm, nom, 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 nom. Det er lækkert.
senere i dag skal vi også gøre Stjerne fin. Ikke også, Stjerne? Og så skal hun spise bananer. Ja, det har vi også med til hende. Bananer. Yes. Bananer, unana. Hey! Okay. Super. Og hvad skal vi lave nu? Vi skal vente på, at de har spist. Og så skal vi lige finde ud af, hvad vi skal lave. Ja, så vi vender lige tilbage, når de har spist. Imens vi lige venter på, at Stjerne har spist sin mega lækre mad, som hun er stadig i gang med, så fejrer Fine lige. Er du stadig her? Yes, du må godt komme her hver dag. Og min løn er at ringe til hesterne. Det var en god løn. Ja, det ser virkelig godt. Nå, Stjerne, du står og spiser noget andet nu. Kan du lige spise til resten? Åh, shit, hej. Ja, det bliver lidt beskidt. Vi skal ordne dig senere, hva'? Nå, vi vender lige tilbage, når Simi har spist færdig. Ja. Super, vi smutter lige hen. Vi skal lige hen i vores skabe. Ja, det der er jo godt åbent. Det er hendes, og det er mit. Skal vi lige have støvler? Det er mit, det er det. Ja, mit er bare proppet. Jeg synes faktisk ikke, det der så er det rodet. Jeg synes, mit er rigtig rodet. Så har vi lige sko på her. Jeg har bare midt i vores støvler. Og så er kondiskoene ind i skabet. Så skal vi nok også lige... Super! Fik vi lige 10 støvler på. Ja, og nu skal vi have Stjerne ud, tænker vi. Ja. Lad os gøre det. Skal jeg lige ind og hente Stjerne? Ja, Fine går lige ind og henter Stjerne. Hun skal stå her. Lad bøtter lige vandet, så hun ikke får der alt muligt i. Så. Vi skal ud og strille sig og gøre os fin. Okay, det er ret varmt. Så kommer de ud. De er lidt trætte. Ja, du er lidt træt. Skal bare lige de her se ind. Jeg husker på min seneste video, at jeg glemte, hvad det hedder, og det gør jeg stadig. Helt træk tår til her. Spiltår, det var det, det hed. Ja. Ja. Og hendes hår er sådan rigtig, rigtig fisk. Er du helt rar? Så kan lige prøve at se her, hvor jeg beskidt det er. Jeg spænder altså lige den her, for jeg har meget bedre med at kigge den her. Prøv lige at se. Ja. Kan det ikke spændes mere? Det her skal vi have ud. Jeg kan ikke skændes. Den kan spændes meget. Nå. Men den her var kaldt. Lidt forstår så. Så er der også masser af støv og en fugl. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er der. Men det har vi. Så vi skal også lige nogle klitter væk. Så. Kan du lige før og efter billeder? Ja, vi skal til før og efter billeder nu. Vi skal bare lige have noget slik sådan her. Vi tager før og efter billederne. Så er faktisk lidt vigtigt. Ja, det er faktisk en mega god video. Ja, og nu skal vi strille den lidt. Du... Jeg starter med at bruge den her. Det er derved, tror jeg, det her. Hva? Det er rigtig derved, tror jeg. Har jeg lige fået nu? Det var sådan, det er Sofia, der har hest, men det er mig, der klemmer med øvrigt. Ja. Jeg tager også bare sådan en her vildt hård en. Kan det regne? Det regner meget. Han er veldig meget. Hvor er det? Det ligger. Ja, det er lækker. Og så også lidt senere skal vi også have en sexspray på en, fordi der er lidt mange insekter henne. Vi skal den flue, så skal vi også på en lidt senere. Så vi prøver lige at se, om vi kan få en lue. Men jeg tænker lige, at vi vender tilbage, når vi har fået taget siderne på hende. Okay, vi har fået en lue. Ja. Og hun skal lige have en banan. Ja. Skal vi hælde det her lige? Nej, vi hælder lige op i den her spand. Nej. Nej, nu hælder vi det op i den her. Ja. Og så kan man også se, når hun møder. Ja. Okay. Så tager lige lidt af gangen. Sådan der. Så prøver vi lige at hælde det her. Og der ser vi. Kan du fat på den? Okay. Nå,
man kunne næsten ikke få fat på den. Ikke det ser sjovt ud, men jeg hedder der. Er det sjovt? Nej. Kan du godt få fat på? Det er ligesom en hund, og man har taget den sådan ja. Ud af en bold. Og sådan. Ja. Sådan når man prøver at få fat på en bold. Så, spis. Du kan godt få fat på den. Der er tre tilbage, og hun kan ikke få fat på dem. Det er tændt også. Skal vi lige have nogle flere op i, så kan hun få fat på dem. Vi ser, der er to tilbage nu. Men hun kan meget rundt. Skal vi lige tage det klart. Så nu fik hun bare den resten. Vapti! Så fik hun en masse bananer. Og så kan hun en maxen. Amok, amok. Ja, okay. Vi vender tilbage, når hun har fået spist sine bananer, og vi har fået over med hende. Venner, vi skal lige have hårfedt på hende. Ja, det er sådan noget godt i ja. Og undskyld, hvis I kan høre os, det regner, og det er faktisk vildt hyggeligt. Okay. Det er bare sådan noget grønt dag, som vi skal have på hende hår, så det bliver vildt flat og skinne. Men det er heller ikke at tørre. Nej. Vi får også lige lidt hernede. Vi skal lave strækøvelser med det, sådan, så det ikke bare giver hende. Nej, ikke ud. Gerne. Ja, du må nemlig ikke bide i den. Ikke hvad? Så smadrer du den bare. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Nej, gerne. Og ja, nu. Det er jo godt. Det er jo godt. Det er jo godt. Det er jo godt. Det er jo okay, nu har vi lige fået det fra hende, og jeg fik åbenbart lige bidt mine fingre i næsten. Men hvad skal vi have på tænker hende? Vi lige, måske vi tager en blå til give på, det snakker vi lige om. Nu ser jeg bare lidt sejt ud på hende. Ja. Ja. Hun er så smuk med alt. Vi stiller jer lige lidt op igen. Så hun tænker bare, så, den der. Det går, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg fik bidt mine fingre lige der. Nu finder vi lige den blå kadeve, den har fine på noget. Vi skal have noget blå tema til ja. Så det vi skal, det er at vi skal den her A, som så vi skal på. Starte med en side. Der er en lidt dæk, ikke så tydelig, man skal gå på. Så vi holder det bare for at få det. Og så kan vi sætte lige der. Nu får hun lidt blot. Så jeg gav en din hånd på den. Super. Ja. Og så kan vi også lige have en blå kadeve på den her. Hvis I ikke ved, hvad en kadeve er, det er sådan en, man rider, som man rider uden hovedtøj, hvor at, det er bare en rund cirkel. Bare en rund cirkel, så du skal ride uden hovedtøj, så rider du meget med den, så den sidder rundt om hendes hals her. Ja, hvis vi kan finde et eller andet. Super. Ja. Vi vender, altså vi kommer til at vende tilbage senere. Men nu har Stjerne stået og er lidt træt, så hun kommer lige over til sin gang. Ja, hun har og fået lidt af. Som hun ikke gjorde. Men I kan lige se, hun har fået kadeve og fint underlag på der sidder skrevet sådan. vi skal bare lige have hende ind, og den her gang er det mig, der tager hende ind.
Super. Kommer lige her. Skal vi i hvert fald... Vi skal lige... To slags Oreo, faktisk. Ja. Og chips. Yes. Og Sofia. Vi laver lidt hestegames. Challenge. 10 challenges laver vi hver. Come here.
Yeah. Husk at like og subscribe.